Nu har vi vores lille prøve af Skystrups første kindtand, som vil fortælle os noget om, hvor hun er opvokset henne. Og det her, det er så den sidste trin i vores analyseproces, før vi får vores resultat. Så jeg er meget spændt. Virkelig, fordi vi kommer til at finde ud af, hvor hun kom fra. Så det kommer til at fortælle os rigtig meget. Bare allerede kun den prøve, ikke? Så det bliver spændende. Ja, har lidt tid til at... Jeg er forsigtig med at varme op, hvad det er. Ja, 60. Ja. Pyrometer. Ja. Så skal vi op på... Ja. Så. Nu skal der bare komme en ratio. Det er uforventet, hva'? Ja, det er det. Ja. Det er helt vildt. Den er ret høj. Det er helt vildt. Ja. Den der. Hun er ikke... Nej. Jeg bliver helt rørt. Det er helt vildt. Altså, jeg ved ikke, hvad AM1 betyder faktisk, men AM1, det er... Det er hendes kindtand. Ja, den kindtand. Så det betyder, at hun er ikke opvokset i Danmark. Ikke opvokset i Danmark. Ja, helt sikkert ikke. Helt sikkert ikke. Så hun, altså, hun er ligesom ikke ved. Hun, altså, det er virkelig mærkeligt, fordi det kommer til at ændre en hel masse af vores forståelse om... Hele bronzealderen, altså var de her højstatus kvinder, kommer de pludselig alle sammen fra udlandet, eller hvad? Det er jo helt vildt.